Har vi tænkt på nogle ting? Tænk på os selv og hvordan det kan være. Unge på min alder, børn som dig og mig. Vi vender vores kind til, nej, vi skal tage ved lære. I klassen, i skolegården, vi har set det før. Men hvorfor er der ingen, der griber ind, ingen der tør? Er det ikke værd at gå på mobbernes side, ind og hjælpe sin ven og gøre ham fri for mobberiet? Rigtig svært. Man føler sig alene, og ja, man har bare ingenting andet end sig selv. Så det kan faktisk godt blive sådan, så at man bliver kørt fuldstændig ned, sådan, så man går ind til andre ting, for eksempel at skære sig selv eller selvmord. Ikke fordi jeg har prøvet det, men det kan godt blive sådan. Så det er sådan set reality. Hvis du kender til det her, men du er lidt mere, så stop. Det er på tide, at vi diskuterer alt det om mobberi, tyranni, at tage sig selv i, ikke at sige stop. Heller et smil på læben, end en tår på en kind. Stop igen, når vi ved det er svært, men du skal ikke glemme at gøre noget, ikke forsvinde. Mobberi, det har været her for længe. Jeg har mobbet hele mit liv. Men jeg har det rigtig dårligt med at mobbe, nu hvor jeg egentlig efter så lang tid. Så har jeg forstået, at mobberi, det er godt. Jamen altså, jeg har også mobbet mange på næsten alle mine skoler, og jeg har det også rigtig dårligt med, at jeg har mobbet. Og det kommer aldrig til at ske mere. Slut. Heller ikke mig. Hvor meget skal der til? Hvor meget skal man lide? Hvor højt skal der råbes, før du lytter og forstår? Hvor mange tår skal ses? Hvor bange skal man være, før du virkelig ser, hvor hårdt det er?